Hej Lotte, og velkommen til en ny video her på kanalen. I dag, der sidder vi samlet, og det er fordi, jeg er på vej over til E-Superligaen, og hvis I ikke vidste det, så er det faktisk grunden til, at videoerne de er kommet ud, i stedet for torsdag, så fredag de sidste to gange. Ja. Fordi det er sådan lidt, når jeg kommer hjem sent, og ja, det må I lige vende jer til. Så hvis I ikke husker det, så slå lige klokken til, så I ved, hvornår der kommer video op, fordi det er ikke sikkert, det er torsdag, selvom det er en times for torsdag, vi kører på en fredag. Ja, vi prøver. Vi prøver, der kommer tre videoer ud om ugen. Og vi sætter kæmpe stor pris på, hvis I gider at se dem alle sammen, smid det her like her og fortæl jeres venner om kanalen selvfølgelig. Og så er vi kommet i gang med TikTok. Ja. Der burde ligge to op, når den her video den går live. Så, så hop ind på tokken. Tikken-tokken. Og okay. så tænker jeg lige, fuldstændig crazy. Ja. Vi går i gang med den her video her, som I kan læse frem til. Vores, det er jo ikke vores, men en Ballon d'Or Power Ranking. Reaktionsvideo, hvad vi lige kan kalde. Ikke? Det gik godt sidst, så vi tænker, vi reagerer igen. Det kan jeg godt lide. Og vi starter med nummer 10. Ja, og det skal lige sige, at det er Goal, der har lavet den. Så det er ikke... der var nogen, der skrev, at nogen, der har lavet den, og så var det også, der fik blame for det. Det er Goal, der har lavet den. Ja, lad være med at blame Sefs. Han er farvet, men det er ikke ham, der har lavet den her liste. Nej, fordi så, hvis det var det, så havde vi startet med nummer 11. Fordi det er nemlig Bruno Fernandes. Men det skal vi ikke snakke om. Vi skal snakke om Ruben Dias, der ligger på en 10. Ja. Spiller af Sille. De har ikke vundet Premier League, men de har vundet Premier League. Ja. Og de gør det også godt i alt andet, de er med i, gør de ikke? Umiddelbart. Jo, de er jo stadig med i Champions League. Man kunne sige, at de måske skulle have vundet større over Dortmund, end de gjorde. Ja, det skulle de jo faktisk ikke. Kan man så sige. Det skulle de ikke. Ja. De er stadig med i Carabao Cup, er de ikke det, jeg mener? Ja, Carabao Cup, det er jo faktisk bare City Cup. De er stadig med i FA Cup, altså det er nemt. Nemt. Ja, jeg tænker, det er helt fortjent. Ham er med til fuldstændig at transformere Citys forsvar, lidt ligesom en Van Dijk gjorde for Liverpool. Ja, han har 15 clean sheets. Ja. Det er fuldstændig vanvittigt. Jeg synes godt, nu må vi lige se, om det ellers kommer. Men umiddelbart kunne jeg godt forestille mig, at han kunne ligge lidt højere op, når 2021 er slut. Ja, enig. Så har vi Cristiano Ronaldo på 9. plads. Og ja, han har gjort det godt. Altså, selvom Juve ikke spiller flot, og de er ude i Champions League, og de måske ikke vinder serie, så har han jo stadig gjort det godt. Ifølge Goal har han lavet 17 mål, 3 assist og vundet Supercoppa Italia. Ja, og det er jo så... I det her år. I skal huske på, det er kalenderår. Ja, Ballon d'Or, det er kalenderår. Så det er derfor, at det virker lidt random, men det gør det ikke. Nej. Det giver mening til sidst. Og Cristiano på 9. Jeg synes, det er langt nede, når man tænker på, hvor meget han gør for Juve. Han er mere eller mindre... One man army. Ja, han er solo rider, synes jeg umiddelbart. Det er i hvert fald ikke hans skyld, selvom han får meget lort. Og det gør man, hvis man hedder Messi eller Cristiano, og ens hold ikke performer, fordi... De er stjernerne. Ja, 100%. Lige meget hvilken klub, det spiller. Men jeg synes godt, han kunne ligge lidt længere op. Men 9. plads. Ja. Fair nok. Husk selvfølgelig. Debatter nede i kommentarfeltet. Ja da. Det kan også være, at vi begynder at køre noget med, at I stiller nogle spørgsmål, så tager vi et af de bedste spørgsmål med, hver gang det er sensationssunder. Vi tager det mest likede spørgsmål med, og så tager vi et random spørgsmål med. Ja. Så hop ned i kommentarfeltet og skriv nogle gode spørgsmål, eller debatter, så tager vi det op til sensationssunder. Ja. Så hopper vi videre til en 8. plads, og det er en mand, der godt kunne ligge højere op i min optik. Det er nemlig Erling Haaland. Okay, hvad har han gjort indtil videre det her år her? Det står der jo. Han har bare været fucking ulækker. Han har scoret 16 mål og lavet 7 assist. Så ja. Der kan man sige, at der er Ronaldo bare bedre. I hvert fald lavet flere mål. Ja. Og... Men han er bare været ulækker. Selvom han er i en slump nu her. Ja, jeg hører godt, at han havde ikke scoret 3 landskampe i stræk, han var startet. Var det 5 nu? Jeg tror, det blev 5 her. Ja, jeg kan bare huske, at der stod, at han ikke havde scoret 3 landskampe i stræk. At det var, at han er færdig. Ja, men det er jo sådan noget med, altså, der skal nok være en anden ret om, det er sådan noget med, at han er inde i den største sådan, sådan noget, tørke, han har været i, siden han spiller ungdomsfodbold, i kampe, han ikke har scoret i træk. Er det sådan noget 3 kampe i træk, han ikke har scoret i, eller sådan noget? Jamen, det er det er sådan, og det er måske endda blevet lidt mere, for jeg ved ikke, om han har scoret her for nylig, der har han vist kun lavet assist. Så det er måske 4 kampe i træk, klubregi, han ikke har scoret i, og det er den største strække, tørke, han nogensinde har været i. Det er sygt nok. Ja. Men ja, selvfølgelig hop ned og ret Sips. Ja, det er om det, ja. Det er ikke godt, det ved I godt. Nå, vi hopper videre til en 7. plads, og der er det altså Karim Benzema. Han har lavet 13 mål og 1 assist, så det er en del dårligere end både Ronaldo og Haaland. Men det han så formår, det er, at han formår at bære hans hold. Altså holdet er med ham. Ja. Og det er jo desværre det, der også gælder i Ballon d'Or. Der handler det ikke kun om, hvor gode de her personer er. Mm. Det handler rigtig meget om, kan man vinde trofæer? Har man vundet trofæer? Og ligesom hvordan holdet performer også, hvilket jeg synes jo er lidt åndssvagt. Fordi det er en individuel pris, men det handler ligesom meget om trofæer og holdpræstation. Ja, er han med på at få det franske landshold? Nej, det har han ikke været i... Jeg kan godt huske, der var sådan en gate for lang tid siden, men jeg vidste ikke, om han var kommet tilbage igen. Nej. Så det er ikke engang det, der kan hive op, for det plejer ellers at være
hiver rigtig meget op. Det kan jeg hive rigtig meget op, ja. Hvis jeg nu lige skal være helt ærlig. Benz. Hvis Real de går hen og vinder La Liga igen i år, så skal han ligge meget højere. Hold kæft. Han bærer det tunge læs der. Jeg har også lige lavet ham i på mit FIFA-hold. Han player for month. Ja, 94 rated. Hold kæft, han ser luksus ud som en god cam. Ja. Det kan noget. Han er ikke hurtig nok til forlænget, jo. Nej, det er det ikke. Det er en anden snak. Så hopper vi videre til 6. plads. En mand, som jeg synes er monster undervurderet, og det er nemlig Iker Gündoğan for Manchester City. Han har lavet 14 mål og 5 assist. Ja. Og vi kan jo snakke om det her igen. Han spiller for City. City kan vinde alt, og City burde vinde alt, synes jeg. Jeg synes, de har bedste spillemateriale. De har, i min optik, den bedste træner. De gør det for det meste outstanding, hvis man lige ser bort for en... Leeds. Ja, Leeds og altså, den der Dortmund-fadese, hvor de faktisk... Ja, vil jeg sige, det lignede i hvert fald, de havde betalt dommeren. Der skulle aldrig have været frispark der med Jude Bellingham. Det kan diskuteres. Men, ja... Ja, jeg forstår det godt. En midtbanespiller, der scorer så mange mål. Den bedste angriber i Premier League. Det har jeg sagt før, og der fik jeg høvd for det. Og nu siger jeg det igen, og skal nok få høvd for det endnu en gang. Han har været crazy i år. Ja, det har han. Hvad er det, to play efter måned? Ja, virkelig. Han har i hvert fald bare været god, ikke? Han er virkelig steppet op i det felt, hvor han ikke rigtig har spillet på sin svagende plads. Han har spillet lidt mere offensivt. Lidt spillet sådan en falsk nier sammen med Phil Foden. Og så er han bare bumpet. Altså, han har bare gjort det godt. Han har sgu ikke så meget at sige til det. Han er in the form of his life lige nu. Ja. Det er fuldstændig crazy. Ja, det er lang tid siden, han var så god. Det er tilbage i Dortmund-siden, tror jeg. Ja, der var han ikke engang så god. Det er jeg helt sikker på. Nå, så har vi videre til 5. pladsen, og det er Lukaku. Ja. Han har lavet 14 mål og 5 assist for Inter. Ja, og det er lidt det samme som med Benz, det her. Mm. Han får hans hold til at performe, og han bærer dem. Lukaku, han er så god. Han er så intelligent. Han er alt, hvad man har brug for i en stor angriber. Og han er Kontes mand. Altså, han er en forlænget arm for Konte inde på banen. Ja. Og jeg kan sgu godt forstå, at han er der, hvor han er. Og jeg ved godt, der er det her med, Ronaldo har været lidt bedre tal. Mm-hmm. I hvert fald overall for hele sæsonen, er jeg sikker på. Ja. Men Lukaku, han er så vigtig for det her Inter-hold. Og jeg har jo altid godt kunne lide ham. Jamen, jeg har været meget efter ham. Men han var fandme også ringe i United. I brugte ham bare ikke ordentligt. Nej, det har vi jo så ikke gjort. Men det så gjorde, han ikke havde noget selvtillid, så han ikke kunne tæmme fodbold og sådan noget ting, eller ramme målet, han afsluttede. Det var det, ja. Men han er god. Jeg synes, det er måske lidt vildt, han ligger så højt op, men jeg ser heller ikke nok sag til at kunne sige, at han gør det rigtig godt for Inter. Jeg begynder at se mere spansk fodbold. Jeg har stadig ikke helt noget til Italien endnu, medmindre det er Atalanta, Bologna eller Sampdoria. Jo, det synes jeg er meget fint, han ligger så højt op. Han er så god. Han er så god, også for landsholdet. Ja. Yeah. Han er et beast. Det må han ikke være til sommer. Lige undtaget til sommer, så har jeg Lukaku for Prezi. Spændende. Jeg synes, han burde ligge højt. Ej, 5 er godt. Ja. 5 er godt. Ja. Så er vi videre til 4. pladsen. Det er KDB, den mand, vi snakkede om i søndags. Så hop ind og se den, hvis I ikke allerede har gjort. Og der er faktisk lige en lille sjov ting med den. Det er en dataanalytiker, som der har forhandlet hans kontrakt. Nå. Og ikke en agent, eller bare ham selv. En dataanalytiker. Bare lige en rettelse til sidste video, det er nemlig kom frem lige efter. Dagen efter, at vi optog den video. Stærkt. Nå, KDB, 4. plads. 7 mål og 6 assist. Ja. Det er ikke meget. Nej, jeg skulle til at sige, det lyder jo ikke meget. Men, altså, der er jo også det her med, hvor mange chancer, der bliver skabt. Og han er måske tredje sidste mand. Ja, det er han rigtig ofte. Ja, og hold kæft, man, nogle sukkerbold, der han kan ligge. Er du vimmer? Der sidder der og kilder lidt alle de rigtige steder, når der kommer sådan en bold der tværs igennem 17 spillere, skulle jeg sige. Det er lige for. Altså hold kæft, hvor er han dygtig. Men ja, der er det jo lidt sjovt. Altså, Ilkay Gündoğan, Ruben Dias eller KDB, hvem har været vigtigst for det her City-hold i år? Det vil jeg gerne have jer til at sige. Ja, det er det, Brun. For helvede, du skal jo ikke sige det. Vi skal have dem til at sige det. Jamen, de skriver du først, og de pauser. Okay, fair nok. Håber jeg. Jamen, jeg synes jo også KDB. Ja, altså, Ruben Dias har været rigtig, rigtig gode forsvar, og han har helt sikkert været med til at gøre det så stabilt. Men de har altså også en John Stone, som har steppet meget op. De har en Cancelo, som har steppet vanvittigt meget op. Ja, det er faktisk en sjov ting med Cancelo. Han er på en 20. plads på listen. What? Det tror jeg faktisk godt, det så. Jeg tror slet ikke, han er den bedste back, der er i verden lige nu. Det er helt sindssygt. Og så har man Nathan Ake til at presse dem til, at de skal spille godt. Ellers så får de altså ikke lov til at spille.
Så jeg synes, det... Spiller han overhovedet? Nej, det gør han ikke, men han presser den jo. Han får lidt spil til her. Men han er god nok til at spille, sådan lige umiddelbart. Så altså, det er lidt ligesom Telles i United, ikke? Han presser lidt forhold til at blive bedre. Vi vil da håbe, han gør et eller andet i hvert fald, Telles. Ja. Nå, vi hopper videre til tredjepladsen, og det er Messi. Ja. Han har lavet 19 mål og 8 assist. Ja, det kan man jo ikke fuck med, kan man sige. Han er fandme inform i 2021, men... Også i 2020. Men i, jeg tror, det er 7. klassiko i streg, hvor han ikke formår at score. Han har scoret lige så lidt mål som Cristiano, siden Cristiano forlod Real Madrid. Ja, tager det sådan ud. Og det er altså ikke en rigtig fed stat at have eller høre, når man er Barcelona-fan. Nej. Men ellers, hvis man ser bort fra det, og jeg sad og så hele analysen af kampen bagefter, kommentatoren de roser ham i skyerne, og de siger den eneste grund til, at Messi han får at vide, at det her er en lortepræstation, det er fordi det er Messi. Ja. Fordi med alle andre spillere, så havde de været sådan lidt, hold kæft, han spillede godt i dag. Ja, men det var det, vi sagde tidligere. Messi og Ronaldo, de får bare mere høvel, når de ikke spiller guddommeligt, som man plejer. Men han havde jo også et skud og to på stolpen. Han har i hvert fald en enkelt en, mener jeg, ikke? Ja, i hvert fald et par gange, men det er i begge ender. Jeg vil faktisk ikke sige noget. Mange Barcelona-fans har brokket sig over dommeren og sådan noget. Jeg synes, det var et fair udfald. Der var chancer i begge ender. Det var marginalerne. Var der strafstak til Martin Brøndby? Det synes jeg absolut ikke, der var. Nej, det synes jeg absolut heller ikke, der var. Jeg synes, det var fedt, du lagde den op. Det var Johan, der lagde den op på Instagram. Og jeg synes, det var sjovt at sidde og læse jeres kommentarer. Fordi jeg var overhovedet ikke enig, men altså, der var sikkert mange af jer, der var sådan, der er strafspark, sådan set. Jeg var sådan, at han skulle op gul kort for film. Ja, og den er svær, fordi jeg så, jeg tror, det var Okimaster, en fast seer her på kanalen. Selvfølgelig, hvis I skriver kommentarer hver gang, hvis I interagerer ind på vores Instagram, så kan vi huske jer, hvis I bliver medlem, det samme. Men Okimaster, han skrev, og det kunne jeg faktisk ikke huske, men jeg tror, det var Benz, der fik strafspark for noget lignende i forrige El Clasico. Ja. Og hvor jeg også har det sådan lidt, hvis han har fået det, så synes jeg heller ikke, at der var straffe. Nej, men det ændrer ikke på noget, så det var en fejldom dengang. Ja, det er også... ikke mindre forkert nu. Det er præcis, som jeg har det. Og jeg tror, hvis der skulle have været straffe, så skulle Brathwaite i hvert fald ikke være faldet som en eller anden balletdanser, der kun havde en stor tur. Det skal ikke bare være en berøring på armen. Altså, jamen, det var... Der skal lidt mere til. Altså, folk siger, at der skal ikke så meget til at falde, når man er i så høj fart. Ej, men det er armen. Altså, den kan for helvede reagere. Ja, jeg synes også. Jeg ved godt, jeg kommer til at få høvl nu, og jeg er plastikfan og sådan noget. Men jeg tror bare, jeg er realistisk. Ja, det skulle jeg sige. Du er bare realistisk, stedet for at være optimist, eller hvad fanden man skal sige. Nå, vi går videre, og det er jo... nu synes jeg, vi begynder at blive en lille smule overraskende. Det har måske været en lille smule overraskende indtil videre, men nu bliver det meget. Fordi Lewandowski, han ligger altså kun nummer 2. Han har lavet 25 dåser, 3 assist og vundet Klub EM. Amen, amen. Men jeg tror... For jeg ved jo godt, hvem der er nummer 1. Ja. Det er rimelig nemt at regne ud, synes jeg i hvert fald. Ja. Og jeg tror bare, vi tager med. Barbefar er nummer 1. Kan du lige læse hans 19 mål, 3 assist og vundet Trophy de Champion. Ja, og det der er her, det er, at jeg tror, at de tænker, at PSG går videre i Champions League. Jeg tror, at de tænker, at han er fransk, og derfor er han en kæmpe fordel. Fordi det er ikke lidt kib, eller hvad fanden det hedder. Jo, det spiller selvfølgelig også ind, men det her det er jo goal. Ja, det er rigtigt. Men jeg tror, det spiller ind, at Barbefar, han har gjort så godt i Champions League her i det her år. Det må man bare ikke, du må ikke prøve at predict på fremtiden, når du laver en power ranking. Det er lige meget, hvordan du spiller det næste. Det er jo her nu, og Barbefar var bedst mod Barcelona i første kamp. Han var, jeg mener, han var rigtig god. Han var rigtig god. Ja, så hvis man kigger på det... Lewandowski ved at slå Gerd Müllers rekord i Bundesliga. Det er tegnet som en af de bedste angriber nogensinde. Ja, men han er god. Jeg kan godt lide ham, han hænger herom. Ja, altså, jeg forstår slet ikke, hvorfor Lewandowski ikke ved det. Det er fair nok, at han er skadet og sådan nogle ting. Men jeg synes stadig, der er et stykke op til Lewandowski. Så den er jeg overhovedet ikke enig i. Nej, Lewandowski på en 2'er, bare på en 1'er. Står der. Jeg havde byttet dem op. Ja. Den vil jeg gerne gå med til. Mbappé er god. Altså, det er jo ikke fordi, jeg skal sidde og sige, at Mbappé er dårlig, for det er han overhovedet ikke. Men der er også en klasseforskel i ligaerne, og jeg er faktisk rimelig sikker på, at PSG ikke engang ligger nummer 1. Nej, det gør det. Ja, så det er lidt skørt. Men ja. Sådan er det. Jeg tænker, I skriver ned i kommentarfeltet. I er nok uenige med os, eller med listen, eller bare på tværs. Hvem ved? Ja, bare skriv jeres mening i hvert fald. Skriv jeres mening, så længe det ikke er racistisk, homofobisk, eller... hvad skal man sige? Det er, man skriver dumme kommentarer. Ja. Det er kortfattet i det. Skriv noget sødt. Til noget andet. Tusind tak for den gode modtagelse af Julius i sidste video. Ja. Kæft, der var mange, der var inde og skrive gode ting. Det vil godt lide, og jeg ved, at han bliver rigtig glad. Jeg snakker med ham et par gange. Han har ikke været til at skyde igennem siden da. Så tusind tak for det. Det er fucking nice. Det er sindssygt nice. I er nogle legender, og det ved I godt, hvis I følger med. Og så er det ikke meget med at sige, at I skal følge med ind på Instagram. I skal følge med ind på TikTok. I skal følge med her.
Og det er noget, vi sætter kæmpe stor pris på. Og vi håber også bare, at vi kan gøre jeres dag en lille smule bedre, når vi lægger en video op. Eller et opslag, eller et eller andet. Og der kommer snart nogle rigtig spændende ting. Det ser vi også sammen med Julius. Altså, vi har rigtig mange spændende interviews, der bare ligger og simmer. Og lige pludselig, når den vi får lov. Mette far, giver lov. Ja. Lige Mette far. Mette mor. Jeg tænkte altså lige, er der noget, jeg ikke ved om Mette? og hvis der var, så er det okay. Det skal du bare vide. Det er okay. Men altså, der ligger rigtig mange spændende ting og summer derude. Og der skal bare lige åbnes helt op. Så er vi flyvende. Og så er der ikke bare med at sige en hygge idioter.